Hej, mit navn er Nanna Gogl, og jeg er netop udkommet med min nye roman, Heksens Alfabet. Jeg har været så heldig, at romanen er blevet udvalgt til månedens fortælling på Tales, og det betyder, at du gratis kan læse bogen og lytte til den på Tales-appen i hele maj måned. Heksens Alfabet handler om bibliotekaren Kamma, der er skrøbelig gravid og længes efter at komme overens med naturen. Kamma mistede sit første barn kort før termin, og siden har hun følt sig forrådt og haft mistillid til naturen og naturlige processer. Men da Kamma møder den moderne heks Birgitte, begynder en dannelsesrejse ud i ritualer, urter, plantekendskab, månecykluser og ja, grundlæggende heksekunst. I slutningen af måneden kan du stille dine spørgsmål til mig i en live Q&A i Litteraturklubben på Facebook.